Det her det er Lukas, og Rasmus skal løbe igennem sådan en mose her, og det er den fynske landsby. Og det her det er mig og Rasmus. Og I kan se, hvor dybt der man synker ned på at vise dem det. Og I kan prøve at se, nu vil jeg tage et enkelt skridt midt ud i den. Og den vil jeg prøve at løbe igennem. Og vi er den sammen med min mor og hans mor og min lillebror. Og så Alright, go get it! Again. Okay. Jeg tager lige over bare. Okay. Han skår. Du mistede din skår. Sig bye bye. Sig bye bye. Sig bye bye. Sig bye bye. Bye bye!